Hvad smager den af? Action! Hej, og vi venter om tilbage til endnu en video. Hej, og vi venter om tilbage til endnu en video. Først så starter Sille med at vælge en ting, så er det mig, der skal vælge en ting, og så er det Jotan, der vælger en ting, og så er det Jonas. Sille, hvad synes du, der skal på? Det er lige så sætte den enten ud eller ud, så... Nej. Hvordan der vil det mere ud eller mig ud? Det er ikke blue cheese sauce. Mm. Ja, der er et stort fan af os, men... Ej, hvis jeg lugter til, så bare... Ja, jeg er heller et stort fan af os, der... Altså, jeg skal sætte det der mig derude. Altså, vi har sagt, I har været nu, I har været mig nu, så det må jeg også op af. Jeg synes, det er synd for ketchup. Så nu skal vi se på det her på. Det er B-fin-sin en diver, som man også gør, når det er sovet så. Ej, det er ikke skidt. Hvad er det for noget? Jamen, jeg tror ikke, han vil vælge med krakker. Og på en ost. Hold kæft, hvor det lugter. Og på ost. Jeg tror, vi går efter flødebollen. Hvad smager den af? Det smager mest af det der bosse med os. Jonathan, synes du smager skidt godt? Jonathan, du må godt fortælle sandheden. Smager det godt? Det smager godt. Det smager, den er du hjælper nok til mig. Jeg spørger nogen, der har brugt det. Jeg ved ikke, at jeg skal spise noget her. Det forstår jeg faktisk heller ikke. Nå, hvor mange stjerner skal den have i ule? Nøj! 10! Tak for i dag! Tak for i dag! Og vi ses næste gang! Vi ses næste gang!